Velkommen til familien Våg Magnussens julekalender 2024. I denne her julekalender vil vi op til den 24. december tage jer med til en masse julehygge. Alt fra oppyntning af juletræ til åbning af julekalendere, julebaning og meget mere. Vi håber, at du har lyst til at følge med. God fornøjelse. Hej og velkommen til endnu et afsnit af vores julekalender 2024 og glædelig 12. december. Og glædelig 12. december. I dag der skal vi bage finsk brød, så jeg tænker egentlig bare, vi skal til at komme ud i køkkenet og få bagt. Og Olivia, hun er også med til at bage finsk brød i dag. I går, Olivia. Ja, du er med til at bage i dag. Ja, du er. Olivia, tror du, de kommer til at smage godt, de der finsk brød? Tror du det? Tror du, de kommer til at smage godt? Måske? Så har jeg lige gjort klar til, at vi skal bage finsk brød, og vi skal egentlig bare bruge mel, sukker, perlesukker, smør og mælk, og en skål og en ske, og så de her silikonemåtter her har jeg også lige gjort klar. Så jeg tænker egentlig bare, at vi skal til at komme i gang. Vi synes lige, at du skal gå ned og trække på armen, ned og klamme, inden vi skal tilbage. Nu. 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 Nu, det gælder nu. Nå, Pia, er I klar til at bage finsk brød? Ja. Ja, glæder I jer til det? Ja. Ja. Det første, vi skal, det er, at vi skal have mel og sukker sammen. Okay. Så det er mel og sukker sammen først. Det første, Pia, vi skal have i den her skål her, det er 750 gram mel. Det er meget. Ja, 750 gram mel. Oh, og nu skal vi have sukker i. Ja, så kan... Og der skal vi kun lige have omkring 200 gram sukker i. Okay. Så vi skal altså have 200 gram sukker i. Så kan vi lige tænde her. Det vil jeg så gerne. Ja, så skal vi bare have 200 gram i. Og det er indtil den rammer 200. Det er der. Så har vi 200 gram sukker i, og så skal I lige røre rundt. Ja, okay. Yes. Så rører jeg bare godt rundt. Oj, jeg kan høre den. Mm. Og hvad da? Lad mig også prøve. Ja, I prøver begge to. Det næste, vi skal have i, det er altså smør. Og fordi vi laver dobbelt portion, så skal vi have to pakker smør i. Ja, det vil jeg gerne. Ja, så nu skal vi altså have begge pakker smør i. Så har vi fået en pakke smør i, okay. Og det er rigtig blødt det her. Det har lige stået lidt, har vi lige sørget for, sådan at det lige kunne blive lidt mere blødt, end hvis det kom direkte fra køleskabet. Så skal vi lige have den anden pakke i. Jeg tror lige, jeg gør det, så kan jeg... Nu skal vi snart til at røre ved dejen. Røre? Ja. Yeah. Det var godt nok meget, ja. Ej. Hold da op. Så har vi altså 400 gram smør i. Ja. Og nu skal det altså lige til at æltes godt rundt. Ja. Og det er nu, det bliver lidt svært, for det skal være en dej nu. Så skal vi lige tilføje en lille bitte smule mælk. Og man kan også bruge æg, men nu bruger vi lige mælk til at lige samle dejen lidt. Ja. Så nu skal vi lige have det ud på bordet her. Og det er altså lidt svært. Og der er meget mel. Ja, der er meget mel her. Nu får vi det lige ud på bordet. Det ligner lidt et isbjerg. Det ligner lidt et isbjerg, men nu skal det altså samles. Samles? Så nu er dejen altså samlet, og nu kan I lige ælte den lidt. Okay. Jeg har også prøvet den. Ja. Kan I mærke, at den er sådan lidt fedtet? Ja. Yeah. Og det må den altså gerne være, sådan en finsk brødsteg. Så nu skal vi egentlig til at have lavet sådan nogle stænger. Så tager man et stykke her, og så ruller man et langt stykke. Og det kan man eventuelt gøre her på pladen. Det er lidt nemmere. Må vi skære dem ud, så? Du må gerne prøve at rulle her. Ja, det vil jeg gerne. Ja, så prøver du at rulle et stykke. Så om du kan rulle. Det kan jeg, se. Ja, det er fin størrelse, det der, Bella. Hey, fin størrelse? Ja. Okay, så skal den over på bladet. Nej, ikke endnu, for du skal skære den. Nu ruller vi og ruller, ruller, ruller. Se. Ja, det er godt, Bella. Så er det vigtigt der, når man har rullet dem. Så skal de faktisk lige trykkes en lille bitte smule flade, men ikke for meget. Den her, den skal vi lige trykke en lille smule flade, og det gør man lige med hånden, sådan her. Så Amanda, det kan du lige gøre ved de andre her også. Kan du gøre det? Se. Den er lidt for tynd, Isabella, så måske tage den sammen med den der sådan. Så rulle dem lige sammen. Kan du rulle dem sammen? Imens at I lige ruller dem færdige, ikke op her? Ja. Så tænder mor lige ovnen på 200 grader almindelig ovn. Det er lidt stærkt.
Nu har vi lavet sådan nogle stænger her, og nu skal de skæres. Okay, så får vi to. Nu viser jeg lige, hvordan I skal skære dem. I skal skære dem med sådan nogle små stykker, som er cirka sådan her. Okay, det gør vi. Så ikke større end det her. Nej. Så det skal blive sådan nogle små brød. Okay, det gør vi. Så den næste, det skærer man her og her, okay? Så ikke for lige så stor som den her. Ja, sådan her. Der. Ja. Nemlig. Og så skal de nemlig over på bagepladen. Og den her. Ja. Se! Godt, Pia. Er det den her størrelse? Det er den der størrelse, ja. Det er rigtigt, Amanda, den der størrelse. Så de er lidt større, ikke? Det er en lille pue. Så ja, sådan der, nemlig. Det er nemlig et lille stykke brød-agtigt, hvis han skal formes som. Og det er sådan her, der de skal se ud. Ja. Ligesom som nogle små vafler. Vafler? Ja. Det ligner da ikke vafler. Ja. Nu har jeg altså skåret alle de her stykker finsk brød, Pia, og nu skal de altså pensles. Yeah. Nu skal de lige pensles. Og det skal de altså bare med lidt mælk. Man kan også godt gøre det med æg. Og så bagefter, I har penslet, så skal der noget perlesukker på. Det vil vi gerne også prøve. Ja, snart færdig. Og så når I er klar med dem, så skal de faktisk bare ind i ovnen. Og der skal de have 12 minutter. Ej, det går langt. Og så er der kage. Så er Amanda gået i gang med at pensle, og Isabella, hun putter perlesukker på. Yubi. Er du i gang med perlesukker, Amanda? Ja. Er det hyggeligt? Ja, det er rigtig hyggeligt at bage. Julebage. Og I er så rigtig gode til det. Det sidder lidt fast, det der. Ja, det sidder lidt fast. Det er godt klister lidt fast. Så putter Amanda også perlesukker på sine. Og der skal noget på dem alle sammen. Se, der er meget på den her. Ja. Der skal der også på den her. Det er jo ikke enderne. Og så skal de snart ind i ovnen. Og der skal de være inde i 12 minutter. Oi! Så er finskbrødene altså klar til at komme ind i ovnen. Og der skal de have cirka 12 minutter. Så putter jeg dem lige ind i ovnen. Ja. I ser altså virkelig gode ud, Pia. Er I klar til at smage dem lige om lidt, Pia? Og når det kommer ud. Og der er meget på den. De skal have 12 minutter, og så er de færdige. Ja, og jeg skal smage min brød, som der er meget på. Okay. Og det er din plade, der er øverst lige nu. Og så er det Amandas, der er nederst. Nu er kagerne altså færdige, og nu skal vi bare have dem ud af ovnen. Wow, ej, hvor de dufter dejligt. De ser også rigtig gode ud. Hvem var den øverste? Det var Isabellas. Dem får vi lige herop. Ej, hvor er de flotte. Det her det er altså Isabellas. Og så skal vi lige have et bræt herover til Amandas. Amandas kommer ned for den. Så tager vi lige Amandas her. Ej, hvor de ser gode ud. De er ikke brændt på. De er altså virkelig flotte, Pia. Ja. Dem har I lavet rigtig flot. Tak. Hvor ser de godt nok gode ud, Pia. Ja. Dem har I virkelig lavet flot. Ej, hvor ser de gode ud. Ja. Og de smager altså bare rigtig godt, sådan nogle finsk brød. Nu skal de lige køle lidt af, og så må I gerne smage, ikke? Mm. Nu må I gerne smage en kage, Pia. Jeg tager det der. Så tager I en. Det er lidt varmt. Er det lidt varm? Mm. Hvor mange stjerner får de? 5 stjerner. Så fik vi altså bagt finsk brød, og vi tænker egentlig bare at afslutte denne her video her, og så ses vi bare igen i morgen til et nyt afsnit af vores julekalender.